Min både er så kendt for mig, at det er ligesom mit hår eller et eller andet, ikke? Altså, det er en selvfølge. Altså, for det første var det præget jo af kun dem, der havde noget at gøre med hold, men hvad enten det var telefondamer, håndværkere, officerer eller matroser eller hvad som helst. Det var jo kun dem, der kunne bo der. Andre kunne ikke bo der. Andre kunne ikke bo der. Og så kan jeg huske, at jeg havde tabt egern en gang, og det satte jeg i de sydvinduer i stuen mod gården, ikke? Og så kom der en masse fugle udenfor og skrækkede op, fordi det der egern var i vinduet, ikke? Men egernet druknede altså i en spand guldvand. Så det var en sørgelig historie. Jeg kan huske, min mor fortalte, at under krigen, der var mange af mændene jo væk, at der var jo krig og så videre og så videre. Og nede for den anden ende af vores gade, der boede far Palle og mor Karen. Og mor Karen, hun var fra Haderslev. Hun var sådan en fin dame fra Haderslev, fra provinsen altså. Nå. Under krigen manglede de jo alting. Og der var en, der sagde, jeg mangler nogle viskestykker, altså et eller andet. Og så sagde mor Karen, jamen jeg har, men dem skal jeg selv bruge. Og det var ildehørt. Man deler det, man har. Men hun var også fra Haderslev. Ingen havde penge. Ingen. Men så kunne man altså være heldig at få en kone med penge. Eller et eller andet.